Yeah.
Louise, der kommer nogle biler, der skal forbi. Jeg synes, jeg endte på første prioritet. Ja, det var lidt for sent. Det var ærgerligt. Det var meget, meget flot. Jamen, det tror jeg gerne. Kom sejlende i sådan en meget, meget lækker, lækker gammel båd. Hej. Jeg vil heller ikke skifte ham til kjorten. Nå, bare knip sig. Altså, kom ind. Kom ind, har du set ham. Prøv at se ringene. Se nu ringene.
Nej, det fandt jeg ikke. Ja, du har også faktisk. Jeg synes, det er sådan lidt i overkant i forhold til nogle